du har jo deltaget inde i Fiona-parken til den store fodboldkamp med Old Boys hold. Ja. Hvordan var det? Det var en fornøjelse. Det var simpelthen det var den største fodboldoplevelse, jeg nogensinde har prøvet. Så det var... Ja, jeg er næsten ikke kommet over det nu, vel? Men det var fantastisk. Bare at få lov til at spille på anlægget, og så også med de spillere, som har været ens, som har været ens idoler. Det er jo kultpersoner, som man står overfor der, ikke?